Ugens film på DR TV. En film om menneskets kamp for eksistensen i forsøg på at overleve i samspil med den lunefulde natur, der tager lige så meget, som den giver. Spencer Tracy har hovedrollen i denne historie af Ernest Hemingway. What do you got against booze? Oh, I just don't much see the point in it. Point? Well, it makes you feel good. I already feel good. Anyway, I don't like the taste. What do you like? Jack Lemmon spiller den storbystressede og charmerende reklamemand med hang til kvinder og alkohol. John Lithgow er den nervøse flypassager, der mener at have set et overjordisk væsen på den ene vinge i færd med at ødelægge maskinen. Ser han spøgelser? Helen er forfatter med intens kærlighed til gammel engelsk litteratur. En film om kærligheden og venskabet til litteraturen og menneskene. I hovedrollerne ses Anne Bancroft og Anthony Hopkins. Modstandsfolkene kæmper for at uddrive den nazistiske besættelsesmagt. Men da kærligheden kommer på tværs, får det hele en dramatisk og blodig afslutning. En film med Ole Lemke og Lena Nilsson.